Ha' en god dag. Hvor tæt? Kan grine og mobbe og drille. De kan sige, jeg er et fedt muleflop. Fra i morgen er jeg fri, sætter hælene i og siger stop. Det er slut med at regne med brygger. Ved at gå med taber som ham. Ikke mere skyderi. Vi får madpakke fri. Fra i morgen, fra i morgen, fra i morgen, fra i morgen. Jeg skal på gas, spise vafler med skum. Siger hej til Roxanne, hun har følt mig dum. Her fra i morgen står uret på fridag. Ja, fra i morgen er hun min. Ferie er noget, der er alt for lidt af. Slut med at være til grin. 45 minutter med stakkels mysterier. Så dropper vi bøgerne med starten på serier. Her har jeg gået og drømt så længe. Se på hvad jeg skulle sige. Altså det er fordi så er vi fri. Det er som i trance. Hun gik forbi mig. Jeg tager en chance. Lad mig ikke slå ud af min fedt muletud. Her for i morgen står uret på fridag. Færdig med tæser som dem. Og der er for lidt af. Endelig kan jeg køre hjem. Kom en time tilbage, så livet går videre. Måske bliver jeg stjerne. Du får dig en sveder. Nu har jeg gået og længt så længe. Ventet på denne her dag. Til mig selv, til mor og farvel. Men det skal nok så tiden igen. Gør det jeg kan lide. Nu har jeg fri. I morgen er en helt anden sag. Hvad med i dag?